Hej alle sammen, i dag vil jeg lave en video, som I nok kan se på overskriften af titlen, at der står Kinda 7. december video, og det er fordi, at jeg har valgt at stoppe den her kanal. Jeg har valgt, at jeg ikke vil lave videoer på den her kanal længere, og efter noget tid, så begynder alle mine videoer at blive skjult, så det ingen af jer kan se videoen mere, fordi at jeg har lavet en ny kanal. Og min nye kanal hedder Stine Nielsen. En link ned til min nye kanal i beskrivelsesboksen. Og jeg har valgt at lave en ny kanal kun med mig, fordi at jeg synes, det er også sådan lidt, at Clara aldrig lavet videoer, og når folk de sådan spurgte sådan, når du laver videoer, har jeg hørt sådan, ja, hvad hedder du? Fashion by Us 2, og de stod sådan, hvorfor hedder du ikke bare Stine eller Stine Nielsen eller sådan et eller andet. Og det kan jeg jo egentlig godt se. Og derfor har jeg valgt at lave en ny kanal, og Clara, hun ved godt det her, og vi er ikke sådan uvenner eller sådan noget overhovedet. Hun forstår det faktisk godt, for hun har jo ikke rigtig lavet videoer andet end de der iPad-videoer og sådan noget. Så hun forstår godt, hvorfor at jeg vælger at lave en ny kanal, og jeg har uploadet nogle af mine gamle videoer til den nye kanal, og jeg er i gang med at uploade hele min julekalender igen. Så håber I vil abonnere eller subscribe på min anden kanal. Og like mine videoer igen, hvis I er så dejlige abonnenter. Og ja, fordi at jeg starter forfra. Og det håber I tager godt imod. Og det her det er egentlig den sidste kanal, jeg laver på den her. Det er den sidste video, jeg laver på den her kanal. Sådan er det. Og ja, der er ikke så meget andet, jeg lige vil sige. Og så håber jeg, at vi ses over på den anden kanal, som bliver linket nede i beskrivelsesboksen. Så, yes. Vi ses. Hej hej.